så kommer vinteren, så kommer Emily hjem fra England. Dom. Hun går op ad trapperne. Jeg er i dag taget til DGI-huset i Vejle, hvor en festlig dag med masser af aktiviteter bliver afholdt. Her skaber Sund Sammen sundhed, trivsel og livsglæde hos mennesker med udviklingshandicap. Det er Lev, Socialpædagogerne og Udviklingshemmede Landsforbund, der er gået sammen om at arrangere dagen. I dag laver vi en inspirationsdag for mennesker med udviklingshandicap, socialpædagoger og pårørende. Så vi prøver for en gang skyld at sætte alle sammen, ligesom man gør ude i virkeligheden. Og så har vi alle mulige forskellige aktiviteter. Vi har håndbold, vi har leg, vi har syng, og vi har også nogle foredrag, hvis man bare gerne vil høre foredrag. Og vi kan høre, at der er rigtig mange herinde. Hvor mange deltager der med i dag? Vi har over 300 deltagere i dag, så det har været virkelig et tilløbsstykke. Og hvor kommer deltagerne fra? De kommer fra alle mulige steder rundt omkring. Mange her fra lokalområdet selvfølgelig, fordi det er nemmest. Men det er helt klart mest mennesker, der bor på botilbud, og så er det nogen, hvor de har haft deres, kan man sige, dem, der arbejder med. Ikke? Og det virker til at være en dejlig dag for deltagerne at komme lidt ud og opleve noget. Hvad giver det deltagerne? Jamen det vores budskab jo er, det er, at sundhed er jo ikke bare kun kost og motion. Det er også fællesskab, og det er det at være sammen. Så for os er det ligesom at vise, at sundhed kan være mere end bare én ting. Så det er det, vi håber, at folk tager med i dag. Er det første gang, I afholder det her? Det er første gang, vi har lavet sådan et stort arrangement, og det er også første gang, vi har blandet grupperne så meget. Og det håber vi bliver en rigtig god idé, fordi det er sådan, som folk lever, når det er ude i virkeligheden. Ikke? Så er vi jo sammen, vi mixer os derude. Og normalt så er det jo sådan, at socialpædagogerne laver noget for dem, eller man kan sige, at vi fra Lev laver noget kun for vores målgruppe. Men vi skal prøve at se, om det er sjovt at gøre det på den her måde. Så vi glæder os også meget til at høre, kan man sige, tilbagemeldingerne. Hvordan vil det egentlig være? Og er det her den rigtige måde at lave nogle arrangementer på i fremtiden? Er det her noget, der så bliver gentaget? Det kunne vi rigtig godt tænke os. Nu har vi fået nogle særlige penge fra fonden Brændingens Venner. Og nu ved vi ikke, om vi kan få sådan nogle penge en anden gang. Men indtil videre, så er vi så alle sammen så begejstrede. Så jeg kan ikke forestille mig andet, at vi godt kunne tænke os at gøre det her en gang til. Og vi har allerede fået rigtig mange forespørgelser fra folk over på Fyn og Sjælland, der siger, ej, hvornår laver I noget over i vores region? Så det kan da godt være, at vi gør det. Altså, men for en gang skyld skal det jo være Vejle, der skal være first mover. Der var forskellige aktiviteter denne dag i Vejle. Udendørs var der bål med mulighed for at bage lidt brød. Indenfor, som de fleste nok foretrækker at opholde sig på en lidt kølig dag, kunne man få et indblik i de forskellige stande og høre om muligheder. Her var der også lidt magi for tryllestøv, som deltagerne kunne prøve kræfter med. Så har vi en tryllestav. Så vil du hjælpe mig med at trylle den ud? Så siger vi bare lige hokus, hokus, filiokus. Og nu er den fuldstændig væk. Skal jeg gøre det? Hokus, hokus, filiokus. Jeg er nu en helt... Den er ikke helt væk. Nej. Vi lægger den lige hernede i magisk kasse, og så siger du lige hokus, pokus, filiokus. Hokus, pokus, filiokus. Kan vi se, om den er væk nu? Ja. Nu er den fuldstændig. Sig mig lige en gang. Hvad skal der lige der? Vi har en stand her med trylleri med levende dyr. Og det er fordi, vi tager ud og laver trylleshows alle mulige forskellige steder, men i den her sammenhæng, så er det udviklingshemmede, hvor vi laver forskellige trylleforløb, hvor de kan lære at trylle, og så kan de lave et show for deres bosted, eller institution, eller pårørende, eller hvor de nu er. Og, ja, og så kommer vi ud til alle arrangementer og alle mulige forskellige sammenhænge. Det er jo lidt spændende for de her personer at komme hen til jer, for de er jo nemlig dyr, som I tryller med. Ja. Jamen, vi har kanin og due, og jeg har også en lille... Må jeg lige finde en lille ting hernede? Også en lille slange med. Og alle de her forskellige dyr, dem er publikum jo med til at tåle frem under showet. Så der er lidt liv, og efter showet er der også mulighed for, at de kan hilse på dyrene. Der er jo ikke så mange, der måske har prøvet at røre en slange før. Så det er der rigtig mange, der synes er meget spændende. Og man kan møde jer her i dag, men I tager jo også ud rundt omkring og optræder med det her. Ja, det gør vi. Man kan finde os inde på tryllestøv.dk.
eller forbofidus.dk, hvor vi så tager ud. Så kan man booke os til at komme ud og trylle og optræde i ja, alle steder, der er børn og barn i sjæle. Jeg skal jo lige spørge, er der nogen, der spiller i klub? Der er en enkelt. Spiller du ikke? Jo, det vidste jeg nemlig, Niklas. Hvor spiller du hen? Og så er der to. Der er en mere. Fra et sted med trolleri af dyr skal vi nu møde en kvinde, der på magisk vis engang for længe siden fik danskerne til at se klistret til tv-skærmen. Karen Brødskov var sammen med Rikke Nielsen at finde i en hal sammen med mange glade og friske deltagere. De fik lært lidt gode tips og finder fra førstnævnte, der i dag er sportschef i Lykkeliga Ungdom, og som vores reporter fanger til en snak. Det er jo en fantastisk dag, altså det her med, at man får øjnene op for, hvor mange muligheder der egentlig er. Det handler om at gribe nogle muligheder, og så det her med, at der også er en stor udvikling inden for selve, skal jeg sige, handicapområdet, og leve sund, og bevæge sammen, og fællesskaber, og frivillighed, og at når man har været sådan en dag her i dag, så er man lige blevet rystet godt igennem, og egentlig også synes jeg, at man går hjem med nye idéer. Hvordan var det at spille med de her deltagere? Jamen, altså, som jeg siger, det er altid en fest. Og det her med, at de kommer fra hele Danmark er inviteret. Og ikke mindst også det her med, at det er både fra kørestolbrugere til Karen skal vi løbe om kap til alle aldre. Og på den måde, så er det jo der, at vi finder ud af, hvor sjovt det er at have grin på læben. For det er jo det, vi alle sammen kan gøre på samme tid. Så en masse samvær og hygge har der været her? Ja, det synes jeg absolut. Og det er jo jamen, samvær og hygge. Jeg håber også, at nogen har gengældelsesglæde, men lige møder hinanden igen, som har mødt hinanden nogle andre steder. Og nu er der jo mange, der kender dig fra landsholdet. Ved deltagerne også, at du har været aktiv der? Altså, det kommer ind på, hvad alderen er. Så på den måde, så er der nogle stykker, der siger, hov, det er da godt nok lige Karp Rødskov, der er derovre. Og så er der dem, der har set håndbold hele deres liv. Og så er der dem, der også kommer ind og prøver for første gang, som ikke aner, hvad håndbold går ud på, og i hvert fald overhovedet heller ikke ved, hvem jeg er. Så på den måde, så er det jo bare Karen, der er med i Lykkeliga. En god og underholdende dag har det været for deltagerne her i DGI-huset i Vejle. Der har været masser af aktiviteter, samvær og hygge her i arrangementet, der hedder Sund Sammen.